BK Frem og Thisted FC satte hinanden i stævne i Valby Idrætspark på en småkølig efterårsdag i oktober. Og i ryggen havde udholdet også tilskuere, som var rejst med den lange vej. Der var point til toppen på spil, og med den dagsorden fløjtede Frida Klarlund opgøret i gang. Første halvleg foregik tempofyldt, og begge hold viste tænder og bed fra sig. BK Frem presser på, og i den anden ende kunne den her situation have udviklet sig farlig. Der blev lejet med ilden i begge felter med 0-0 ved pausen. I anden halvleg tog tingene dog fart. Emil Skov Jørgensen skød BK Frem i front efter 60 minutter efter et meget omdiskuteret mål. Jeg tror, at tv-billederne kan fortælle for sig selv i forhold til deres mål, hvordan Iver han bliver fuldstændig løbet ned. Det er bare rigtig ærgerligt. Nej, de får et mega uretfærdigt mål, synes jeg. Iver han bliver smadret ind i feltet, hvor han egentlig har grebet bolden, og så går den ind. Det er et indlæg, der kommer, og vi kommer først på bolden. Han prøver at komme ud. De målmænd er jo ikke fredet. Jeg mener ikke, han bliver væltet. Jeg mener bare, at vi er stærkere i luften og kommer først på bolden. Thisted går i scoringsjagt. Her godt forsøg. BK Frem sætter også kursen efter flere mål. Markus Iversen redder flot. Og mere Thisted. Udholdet havde bestemt ikke lagt sig ned. Og her BK Frem, som knaller en afslutning på overlæggeren. Jeg kom ikke og sige, der ikke var underholdning i Valby Idrætspark. I overtiden slog jeg jo Daidonne til og sørgede for, at Thisted FC ikke rejste tom hernede fra Storkøbenhavn. Lige her nu, der er vi meget skuffede over, at vi ikke tager alle tre point. Også fordi de får udlignet i så sent, som de nu gør i overtid. Men vi mindst spiller lige op med dem, hvis ikke mere end det også. Og jeg synes egentlig lidt, vi bliver snydt, eller de får et 1-0-mål, der er kæmpe frispark på, så vi skal så op og jagte igen, synes jeg.